Så er starten gået til det første ponyløb denne påskelørdag her på Bornholms Brand Park, og altså efter afbud fra nummer 6 af Kleje, jamen så er der 5 pony-ekvipager tilbage i løbet. Naturligt mod fronten, nummer 1, Røgens Amalie med Feluca Wermelin Larsen i sulkyen. Altså nu er her et opløb og en omgang tilbage af det her Bornholms Pony Travklubs ponyløb. Et til Røgens Amalie, så ser vi også en fornuftig start for nummer 2, Smila, for Julie Sjøholm Jensen, så den anden tredje for ud i banen, der er den også kommet godt afsted. Nummer 3, Basse. Og Emilie Andersson, hun kører frem på løbets anden plads, hvor samtidig førende Røgens Amalie gør os klar til de sidste 580 meter. Publikum tager giben en klapsalv ud på den sidste omgang. Røgens Amalie fører feltet an. Nærmest og snart på vej helt op i ryggen, nummer 3, Basse, derefter lille slip ned til nummer 2, Smila, som forsøger at komme op i de rette omdrejninger. Så ser vi, hvordan det går for hestene fra de lidt større tillæg. 4, Karl, 5, Dørna. Alara skulle gerne være de næste, der om lidt melder sig på banen og tager hul på sidste omgang, men de har fortsat et halvt opløb, inden at klokkerne ringer for dem. Oppe foran hele tiden Røgens Amalie, som holder det her jævne konstante tempo. Her går nummer 5, Donna Alar, ud på sidste omgang, tæt fuldt af nummer 4, Karl. Men de har fortsat et stort arbejde, der skal gøres. 5, Donna Alar, 4, Karl. For oppe foran, så er det nummer 1, Røgens Amalie, og det er måske frem for alt nummer 3, Basse, der får Emilie Andersson nu går frem for alvor, sætter tommelskruerne på den førende. Og med 300 meter til målstregen, så er det i andet spor præstende nummer 3, Basse, til føring. 3 Basse til føring ind i sidste sving. 1 Røgens Amalie den nærmeste, så er der fortsat i slippende til tredje hesten, der er nummer 2, Smila. Langt ned til 5 Donna Alar og 4 Karl, og det ser vel ikke for alvor ud til, at de når frem i afgørelsen denne påskelørdag. Fortsat nummer 3, Basse, trækker godt derfra med forsøger at ryste den af sig, nummer 1, Røgens Amalie, men den har hægtet sig fast der i baghjulet for Feluca Wermelin Larsen og har ikke givet sig. Langt ned til tredje hesten, nummer 2, Smila, jeg tror, den kører efter en pladsplacering der for Julie Sjøholm Jensen. For oppe foran, så afgøres det mellem de to derfra med førende Basse på anden pladsen, nummer 1, Røgens Amalie. Og der fortsætter nummer 3, Basse, det er Emilie Andersson, der har takstokken ind på opløbet. Den kommer igen, nummer 1, Røgens Amalie, giver sig aldrig helt før målstregen er passeret, og den nærmer sig faktisk skridt for skridt ind mod målstregen. Det er nummer 3, Basse, det er nummer 1, Røgens Amalie. De kommer ikke for alvor bagfra. Ej, vi skal finde vinderen blandt de her to derfra med 3, Basse, 1, Røgens Amalie. Og op mod målstregen, så klapper vi dem det sidste stykke op mod stregen. Nummer 3, Basse, ser ud til at gøre det hele vejen ind i dag for Emilie Andersson. Så er det vinderne af dagens ponyløb, det første af slagsen. 3, Basse vinder foran 1, Røgens Amalie. Så bliver der et stykke ned til tredje hesten, nummer 2, Smila. 2, Smila, der her snupper løbets tredje plads. Og så afventer vi fortsat at få 4, Karl, 5, Donna Alar over mål som de to sidste.